Hej og velkommen til endnu en Toastmaster ølsmagning og øl. I dag der skal vi smage på Belle Rouge, en øl. En fransk øl? En fransk øl, simpelthen. Fransk, flot pige. Ja, jeg pakker bare op, imens hr. Poulsen han fortæller her. Det er en ekstra blonde, og den er ekstra stærk. Så vi glæder os meget. Den har vundet, efter den kun har været på markedet omkring et års tid, har den allerede vundet 3 medaljer, og måske den mest prestigefyldte af dem er det bedste øl over 5% i hele Storbritannien. Det var sådan en lorteprop, der bare så... Og jeg har den nu, men den sidder bare helt fast. Stærk pige igen. Ja, så er den der. Den er fra Brasserie de Saussé, og hedder Belle Rouge. Og som sagt, en ekstra blond øl. 6,5% er vi oppe på. Fås kun i store flasker. Det sjove med, at den kun fås i store flasker, er faktisk den inspireret for en periode i 50'erne, hvor man drak ekstra meget øl, og hvor man drak øl, fordi det var ligesom lidt ekstra, man lige skulle have på dagen, for lige at klare arbejdsbyrden. Ikke? Meget pænt læskum, synes jeg egentlig. Den ligger godt på sådan en lys øl. Dufter godt. Så den første duft vil jeg sige, at der er noget citrus, der er noget aromatisk over den, der er lidt honning. Der er sådan honning, der er sådan en sødmefuld duft over. Ja. Lad os smage på. Skål, god aften derude. Man bliver først en mødt af humlen, ikke? Jo. Ja, altså humlen og bittersmagen er ligesom det første indtrykket, og så kommer man over i en lidt mere... Så er der sådan en honning afslutning, sådan finish, ja. Ikke? Så noget humle. Det spændende er måske faktisk også, at vi skal nå at nævne det, inden vi glemmer det hele. Det er, at den består af 3 humle. Også ofte det, man kalder en triple blonde. Ikke? Her kalder man så blonde ekstra. Det er en blanding mellem en Bière de Garde og en IPA. Super spændende øl, smager faktisk meget. Den er faktisk meget fyldig. Ja. Altså. Ja, så lys en øl at være, ikke? Det er ikke det, man forventer. Nej. Men man kan sige 6,5%, så... Ja, men i forhold til andre i den klasse, ikke? Så... Man kan se på hans t-shirt, der står hjørne, ikke? Men det skal stå Stem Toastmaster, ikke? Skal i gang. Det er næsten bedst kan lide øllen, ikke? Det er jo... size. Flot etiket, ikke? Ja. Flot etiket. Meget sådan old school også, hvis du vender den, og ja, man kan se det der, det er det samme bag. Jeg ved ikke, hun er single boys, men det er værd at finde ud af, ikke? Bryggeriet ligger i Frankrig, det er det tidligere bryggeri, der hedder Saint-Amand, så tjek det ud, hvis I vil. De laver andre ret gode øl også. Jeg synes, det er ret spændende, ret fyldig af en lys øl at være, og den der honning, som man ikke også ofte møder de her øl. Det er en god eftersmag, det er ikke sådan bitter, den er sådan, den fader sådan ud med honning, og så bliver den der bare sådan, det er sgu meget dejligt. Ligger her i munden. Skål. Ja. Jeg tror lige, jeg skal skylde den ned. Ja, men jeg tror, skal vi sige tak for jer. Men følg os inde på Facebook på Toastmaster, og inde på Instagram.dk Toastmaster, og vi er sgu også på Snappen, Toastmaster IVS. Vi er også på Snappen, ja. Og vores YouTube-kanal. YouTube-kanal, ja. Ses, god aften.